Hvis du er god til at præstere under pres, så er du god til at præstere. Jeg synes, det at skulle præstere, og det skal man jo hele tiden. Jeg synes, det er skide spændende, og det er rigtig sjovt at teste sig selv på den måde. Så jeg kan godt lide, når man mærker den der, hvad sker der lige nu? Nu kan jeg sgu da mærke, at jeg er nervøs, og hvordan fanden gør jeg lige det her? Det synes jeg, det er rigtig lærerigt, når man har de oplevelser. Hvis du ikke er med, hvor det er sjovt, hvis du ikke er toppen af verden, så er der heller ikke så meget i det, så er det ikke skideskægt, og så er der ikke så mange penge i det, som der kunne have været. Og man spiller jo, fordi man gerne vil spille med om titlerne. Så det er jo et konstant pres hele tiden fra en selv, og måske også fra en landstræner, sponsorer, hvad det kan være. Det er jo et eller andet sted en hård business, fordi har du et par ringe sæsoner, så kan du stille og roligt blive sorteret fra. Og ja, du kan også lige pludselig ryge af landsholdstræning, hvis du ikke gør det godt nok i en for lang periode og sådan nogle ting. Så det er jo et konstant pres, man er under, og man skal præstere, og sådan er det bare. Det er overordnet set gået ret meget opad til her, hvor jeg står nu, men der er hele tiden bump på vejen. Der er bump på den måde, at man støder ind i modstandere, hvor man får en røvfuld, og der er bump på den måde, at man støder ind i skader og småskavanker, der hele tiden lige sætter en lidt tilbage, når man som en periode som det her tænker, fedt, nu har vi 5-6 uger, hvor den virkelig skal have gas i træningslokalet, og jeg kan bruge det til at bygge på. Så får du lige en forstrækning i baglåret, så får du en fiber i maven, og så for mit vedkommende så får jeg lige migræne eller et eller andet, som hele tiden sætter en ud af spillet, og hele tiden lige ændrer lidt på den plan, man har lagt. Jeg tror, jeg har dealet med mit migræne det er i hvert fald jeg vil sige 6-7 år siden, jeg mærkede det første gang. Nu har det været rimelig voldsomt de sidste par måneder, så det har tvunget mig lidt til at ligesom evaluere lidt på, hvordan jeg gør tingene og hvordan jeg lever min dagligdag. Det tvinger mig til at være virkelig skarp på sådan noget som sengetid og døgnrytme. Det duer ikke, at jeg går i seng senere fredag og lørdag og sover til længere ud på dagen, bare fordi jeg kan. Jeg bliver nødt til at holde mig til den samme døgnrytme hele tiden. Ellers så er der et eller andet i mit hoved og mit system, der ikke fungerer, når jeg skal tidligt op mandag morgen og presses helt ud til grænsen. Det tvinger mig i hvert fald til at være ekstra struktureret i forhold til f.eks. kost og døgnrytme især. Hvile, det med at få lukket øjnene i løbet af dagen. Så det er noget, jeg dealer med hver dag, og det er noget, jeg er bange for at ramme mig hele tiden. Et eller andet sted så har det taget rimelig meget over, at det er noget, jeg virkelig bruger mange ressourcer på at tænke over og prøve at forebygge. Det er frustrerende, men det er også noget, jeg kommer til at skulle deale med og formentlig deale med mange år frem. Med en rigtig god indsats i styrkelokalet i badmintonhallen over de næste mange år, så tror jeg på, at jeg har en fin mulighed for at blive en af de allerbedste spillere i verden og forhåbentlig kan spille med om de allerstørste titler. Det kræver mange års hårdt arbejde og struktureret og dedikeret arbejde hver eneste dag. Det fysiske aspekt i spillet, det er måske det, jeg mangler allermest af. Og herresingle over de sidste par år er bare blevet rigtig, rigtig fysisk hårdt. Det har det altid været, men det er som om det lige har taget et skridt opad igen. Set op imod nogle af de bedste spillere i verden, en Qing Long, Victor Axelsen, ja, jeg vil sige hele top 8 og top 15 måske også. Altså, de er bumstærke, og de har en rigtig god fysik. Nu er jeg jo stadig ung, så jeg har stadig nogle år til at bygge det på, men det er et sted, hvor jeg halter efter i forhold til dem. Så kan jeg stadig spille med, fordi jeg har nogle andre redskaber, som er måske det tekniske og det taktiske aspekt i spillet. Men det er klart, at det fysiske er noget, som jeg vil sige, hvor jeg har en masse at bygge på endnu, som virkelig vil, tror jeg, på at hjælpe mit spil på mange områder. En ting er, at vi bliver presset rigtig hårdt i hallen. Vi har de her morgentræninger hver eneste dag, vi har kamptræning onsdag aften. Og derudover så bygger jeg meget på i styrke. Jeg har en 3-ugelige styrketræninger. Det er tunge vægte, det er primært benøvelser. Det er det, der er rigtig vigtigt i badminton, det er, at du har nogle lår, der kan blive ved i lang tid. Det er benhårdt, og det kommer det til at være de næste mange år frem, men det glæder jeg mig til.